Ray-Bans. Hvad siger du? The Ray-Bans you have? No. Maui something? $3. $3? Yeah, my Ray-Ban there. I lost them the last time. Really? Har de boet i mange år? Ja, der bliver delt ud. This stuff from Hawaii, no less. What did you like? Nå, jamen sådan er det. Har I et ashtray herovre? Okay. Ja, inde i huset. Hvem leder du efter? Inde i huset, hvor du ikke er hilst forud inde i huset. Eller andet på det sind. Nej. Gik du hen? Hvad er der derinde? Nå, ja, det her det er nede i kælderen. Der er en kæmpe kælder hernede. Med bordtennis og hvad ved jeg. Og der er sgu et værelse herinde. Nej, det skal være bedre sove i nat. Yderst interessant. Ja. De har været nede. De har været nede og spille grammofonplader. Mhm. Har godt nok alt muligt her. Der er et simpelthen et apparat. Tof stof hedder det. Det var godt nok lidt af en børge. 4-5 timer med lidt stop. Kan du tro, du kunne tåle alt det sol lige her? Vi tog os god tid. Nej, det kan godt. Nu det er også ligesom, der er kommet lidt skyer, og det er lidt længere hen, ikke? Skal vi, men vi er... Ja, det har jeg oplevet i Vi tager først Hedebølle. hjem om 14 dage. Nej, den er altså hamper, den her. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Ja, må Så kører vi videre til Salt Lake City. Det er lige det der med at finde den. For min far, så er det lidt bedre, fordi der er det lige deroppe, hvor man... Ja. Så sige, hvad vi synes lyder spændende. Ja, det var... Jamen, jeg har da også. Har I lejet en Ja, bil? det var faktisk meget køligt. Så Er de? Hey, bliv stående! Everybody! Hvem skal så... Skal vi have det hele? Kom til. Max. Hvem skal tage det hele billede? Det skal hun. I can take it. That's what I like to do. You want to all get together? I'll take the pictures. Just leave me the cameras. And we have to get... Ja. Hold kæft, mand. Jeg har omfamlet kamera. Nej, smed du den? Der er ikke noget, der er beskidt her. der er ikke noget. Når man sidder over for Babette, så... Ja, så får man et eller andet kølestol. Ja. Så skal du svejsbriller på. Lige om lidt. Du skal have svejsbriller på. Aha. Aha. Så bliver der fint. Aha. Film. Se her. Godt hormonbehandlet cowboybøf. Ja, det kan jeg godt se. Du bliver dobbelt så stor nu. By the way, folks, this is some secondary meat we got from the cow, mad cow disease. None of those that you were affected by it. What's up, baby? Yeah, that's up to you. What's going on? Yeah, it's cool. Oh.
spit on me or something? Nej, jeg kører sgu dig. Ja, det går godt. Skål. Welcome. Alle de kommer fra Danmark. Now we have to see the movie. Han er gået i koma, du. Over den familie. Hvem? Poul, der kommer lige dernede. Paul! Paul! Where are you? Where are you, man? Here! Here we are! Her vi er! Ej, du rystet kvinde. Hvem snakker med internet? Birkebil i røven. Birkebil. Her har vi jo lige sådan skyline og Sacramento. Nu er siden op og vent. Excursion hedder den der. Sacramento er en røvsyg by, siger alle. Ja, det er hovedstaden i Californien. Det skulle være dødssyg. Og være i som... Deres job at være vinduesbåser nu. Mangler noget her. Du mangler også noget mellem ørerne. Nå, han sidder oppe på køleren. Åh, hvor er det sødt. Au, jeg får sgu da rundt i knæerne. Nej, gud, dårligt, din smid. Ej, har du nu taget den? Nej, det er faldet derned. Ja, her ser vi møbelvandalisterne. Møbelvandalisterne ødelægger inventaret her på pladsen. Nej, jeg tror, de tager det med hjem. Selvfølgelig gør de det. Ja. Og det der... Hallo. Ja, vi er inde her på Seaground number 2. Seaground number 2. Det er så her, vi køber Johns ting. Hvad koster det? Det er bare $600. Ej, Sådan det bare. $600, mand, for 4 bærekugler. det regner han nok ikke med, hva'? Nej, det er bare ærgerligt. De er håndlavet. Der er sgu noget sveden hernede omkring Concord. Ja, fanden. Se, der er det der tog, de har bygget midt på motorvejen. Det er ellers meget smart. Now I'm filming you again. Well, that was that. I get back to you about this. Okay. And maybe some other stuff. And now, all that items here. What do we need in a 59? I don't know. But you know, all these things. There's only one brand one.
Ja, vi skal lige have en liste med. Helt mand. Prøv at se broen dernede. Men det er vel brug, den dernede, hva'? Ja, det er den der, vi skal op med Karsten rundt om hele lortet. Ja. Ja, det er sandt. Det hedder med jo også blevet dyrt. Ja, det er jo meget. Se derovre, mand. Hold da kæft. De er ved at bygge en bro til nu. Hold Det er kæft. det der bygge ved siden af. Jeg kraftedeme, det så jeg sgu da ikke engang sidst. Hold da kæft med Bridges, mand. Det skal nok. Vores rejsefilm, den begynder næsten her, og den slutter her også næsten her. The circle is complete. Ja, det er den nu. Nu er cirklen komplet. Det blev den lige her. Da vi drejede ind på 80'erne, der var cirklen komplet. Så nu er det en lang udbrud. Kæft, der er bare mange af de hytter, mand. Jeg siger, der er mange af de hytter hernede, at de ligger på rad og række. Ja. Det er den her koaplads, der er blevet kåret til årets bedste koaplads 2003. Hvad er det for en snut? En campersnut. Da. Du kan selv være en filmersnut. Jamen det er man også her, når man står ude og filmer i det kolde kaliforniske land. Skide koldt, der er en legeplads herovre. Jalapeno-ost. Skal skæres med følelse. Moms. Og vi skal også have en med til Thomas. Ja, det skal vi lige huske. Nej, den er sød. Ej, hvor er den sød, mand. Ej, hvor er den fantastisk. Det var fantastisk. Og inde er også det. Se, hvordan den der ligger deroppe på bænken. Jeg ser nogle patter. Prøv at skale en af de der hen til dig. Se lige der, hvordan hun Kom. Kom nu. se. Hvor er du dog sød. Jamen, jeg skal jo også Jeg filme. kan lige klø hovedet lidt. Ej, hvor er den er så sød. Ja. Se. Nå. Ja. Og kæft, nogle patter, hun har inde derovre. Det er sindssygt, mand. Så den lille søde en der. Jamen, hvad er du for en lille sjov fætter, Bas? Ja, det er en lille sjov. Nu kommer den der. Den er så blød. Ja, den er blød. Hvad er den blød? Ja, den lille blød en. Ja, den er lidt blød. Hvor er du helt fantastisk. Ja, se, hvor den sød og lille og nullet og kan lide det der. Skal vi ikke have sådan en? Den bliver sådan den der. Den bliver altså ligesom den, der står der. Ja, hun er jo også så sød. Hende her, hun er ualmindelig kælen, du. Ualmindelig kælen. Ja, det har de.
Nå, lad os så se, hvad der er mere herovre af grisebasser. Det. Prøv mor og prøv den her lille fætter her. Han er så sød. Ja, hvad er den sød. De elsker at blive kløet her omkring ørerne og sådan noget. Ja. Ja, det er så dejligt sød en, ja. Og kæft, den bliver helt salig. Så ligger den gamle der. Nej, herover der er små kalvebasser. Hvad? Den lægger hele hovedet ned, det gør. Den er meget kælen. Ja, den er sød. Kom herhen. Nå, de er søde. Så nogle ører mod ører, nogen. Ja. Det er nogle sjove langbenede kyllinger, de der. Og kæft, hvor er de langbenede. Er du sindssyg, hvor er den store mand? Den vejer mindst 180 kilo, du. Er det ikke fordi, de får det der væksthormon? Det ved jeg ikke med gris. Men prøv lige en gang at stille dig bagved, så kan man rigtig se størrelsen. Der er vimmer, mand. Den er kraftedme stor. Ja, den vejer nok nærmere 200 kilo, vil jeg skyde på. Prøv at klø den. Den ligger og snorker. Og kæft, den reagerer ikke engang, men den vågner ikke engang nu. Ja, det er det. Orker, som jeg ved fanden, den ligner Karl Stikker, du. Kæft, hvor snorker, mand. Altså, det er helt utroligt, det her, Lea. Der kan du snakke om gris, den er lige så stor som en flodhest, du. Og den snorker, den vågner ikke engang, hvis vi står i og larmer, mand. Prøv at se dens hoved. Ved du, hvad der ligger oppe i? Sover. Den har det da ikke godt. Prøv at se. Den er de sgu ikke ret gammel. Det der. Kalven, den er, de har det ikke ret, de døjer lidt i varmen. Det er frokost nu. De er først klar om en halv time. Hvem? Det er fyldt propan på. Nå. F-togen, den er tyk derovre, mand. Ja, indtil vi kommer op og holde. Se den fede lille båd dernede. Ja, så kommer vi se. Er det den derude, der er Alcatraz? Ja. Men er det den derude, der er Alcatraz? Ja, det er det. Vi har et billede af The Rock. Ja, det er de 2 meter. Den må heller ikke cykle heroppe. Prøv at se det. Det er klar til at zoome ud imellem spejlet og det her. Beautiful.
hvordan der hænger det. Jeg ved ikke, hvorfor amerikanerne eller hvorfor danskerne ikke tager og laver sådan en pisse udflugtspis ved Storebæltsbroen. Du sidder her og film. Ja, måske når vi kommer ned i byen. Der er den der runde derovre, den er også kendt for mange film. Ja, der har også været mange film. Der er filmet i den park her. Og Langsting Boats. Der ligger godt nok lidt af nogle svinehunde derovre, mand. Jeg prøver at se den grønne der. Ja, for helvede er der andet end lommel. Ja. Folk har penge af helvede til sammen. Hvor så, mand? Skal I ind og have noget derinde? Mælk eller noget? Altså, vi skulle lave noget mælk og noget vand, ikke? Ja, mælk og vand til ordner, vi skulle lige her, så vi har lidt med dernede. Jeg tror sgu også, det er også folk, de kører, så der er helvede i de byer. Prøv at se de swimmingpool op på taget, du. Ja, der er lige sådan en lille holdeplads, og så går det ned igen. Ja, det her, de der kabelbaner går. Mhm. Og der kommer måske en, når den kører nedad. Så kører bagkabler ned i det der stykke jern. Prøv at se bagud op, hvis jeg tror, at jeg ned over. Så sygt. Der er jo så røde kantsten og meget andet. Åh, ja, det er fint. Og hvad er det? No parking. Det er privat. Så du ham derhenne, du? Så du ham derhenne med al sin oppakning der? Det var rigtig bums. Ja, tænk, han går med alt, hvad han ejer der, du. Ja, det er ligesom ham, vi møder. Hold kæft, en flok. De havde sådan nogle... Han De lukker. havde nogle... Hej. Nej. Jeg kan godt sige dig, mand. Jeg glemte en smøger. Finde de to på vej der. Hun filmer til før. Hey. Ja, vi er her. Ja, hvad er det lidt? Det er det, vi fandt ud af, at det måtte være. Det var det. Nej. Nej, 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 nej. Ja, nu kører vi her igen. Ej, var det flot. Nej, ja, se dernede, mand.
tager vi 7 fra. Der kører de. Det er en meget smart måde at lave. Ja, det er det. Så kom der forbi langs Bøbekøb. Ja, der er jo nogen, der siger, de er ligeglade med, at de er frej. Så er de. Det var jeg på ikke over det. På en eller anden mærkelig måde, kan jeg se. Du kan da se Lakeshore, den går ind og bliver til First der. Ja, men hvad er adressen på det der? Ja, det er 122 East 12th Street. Og den 12, den kommer til at gå på langs af 1. Og det er stadigvæk Lakeshore. Jeg skal skifte til First til et eller andet sted. Vi tager dagsavn. Ja, ligesom Sønderlig i København. Ja, herovre. Søen efter, hvad jeg kan se på billedet. 16. og 15. Den hedder ikke First endnu, vel? Nej. Det er først, når du kommer forbi søen, den hedder det. Det kan jeg da se her, søen, den er helt dernede. Det er nok fint dejligt. Vi kan så overrække. Hvis jeg kommer selv ned ad det der, så er det håber, jeg skal ikke engang se det. Der går en der. Ej, der kommer en gammel bil. Det har jeg fået sig kineser. Med rigtig hår. Bare vi kører en rigtig retning, gør vi det? Vi kører stenløst. Jamen det er ikke forkert. Jamen vi skal jo heller ikke køre for langt i morgen. Ja, det var til den der kæber. Nej, det kan vist ikke være, det var. Vi er altså ude i et eller andet, vi ikke bør være i. Det er vi altså. Igen i en Huggers og... Se hele det kompleks, der er der porten, der inkluderer lukket ned i en port. Og sat plader fandt ind. Jeg ved ikke, hvad helvede vi endte her. Det ved jeg heller ikke. Hvad fanden er det for noget? Jeg troede sgu da åbent var okay. Det er jo kameraerne. Det var jo godt nok helt vi lige fandt. Nå, okay, så ved vi, hvor vi er. Der har vi det store lort over. Det forstår jeg heller ikke. Hvorfor fanden det ikke er en eget lige Se, der ligger det over det store kolosseum. Det er, du gør det også. Colosseum, Lexus og Opel og sådan noget. Det er jo ikke andet det store foretagende.
Her sidder vi og ser Discovery. Og man kan Discovery mor og ting. Og her sidder der også noget, der er Discovery. Vi skal sove herovre for sidste nat. Ja. Vi skal aflevere lysthuset i morgen kl. 12. Det holder lige herude sammen med alt, når går ned. De smugfilmer alt her. Small, og han kører åbenbart den der, hvor han gik ind i den. Se, der kommer flere og flere. Hvad nu? Ja. Nej, det kan den ikke mere. Okay, nej. Nå, der kommer den næste bakker til der. De er godt nok fede, hva'? Ja, de æder med, der kører noget ud af det, man fanden det. Det er en gammel mark. Det er røgen. Nå, han klarer det. Kunsten er, man har ikke vægt nok på hjulene. 153. Ja, det var ikke meget. Men se, nogle af dem, de her store jernklodser liggende ovenpå. Eller sådan, ham der, han har noget vægt på, men har ikke nok. Og kæft, hvor de oser, mand. Det er bakker han til nu? Ja. Fanden er han lav. Han løb. Prøv at se det ene forhjul, mand. Ja. Det knalder op i luften. Høj for en klar. Det er hele bilen, der vrider. Ja. Det er motormomentet, der... Max Diesel. Okay. Nu blinker den sgu også allerede for batteri, mand. Ej. Det er Peterbilt, mand. Så nu kan den ikke komme længere. Den bliver jo tungere og tungere, skal du regne med. Se, den er friet af hele bilen, mand. Så kommer den der. Øj, mand. Det lyder som, når vi bakker. Det er sgu ikke engang højt. Det er sgu ikke engang højt. Han den lille en, han kommer ikke ret langt. Se, hjulet er lettet, du. Det er vridningsmomentet i bilen, du, der gør, at hele bilen vrider på den måde, mand. Hvad fanden, der er sprang der et eller andet i motoren. Det går alle sammen, vi står på samme sted. Ja. Jeg ser, han trak 308, kom med et eller andet fod.
Nej, ja, der er rødt dæk. Prøv at se, det bagerste hjul er rødt. Se det her, mand. Hold kæft. Ja, vi skal jo til at hjem nu. Der bliver pakket for højtryk. Rengøringsholdet er kommet. De skal ind og skrubbe og skure. Vi bor her på en Motel 6. Herude i det kaliforniske. Ja, det gør vi. Vi bor herinde på 1412. Dejligt. Og vi er ved at pakke. Så vi er helt blå i bylden. Puh, med lort, man skal med hjem. Holdet, vi skal til at hjem af helvede til. Ja, det skal vi godt nok. Og her har vel en anden rejseholdskvej. Han skal også med hjem. Vi har ikke kunne få solgt ham herover til ophug, men... Jeg regner med, at skal med. Og vi er blive mudet ud i villaen. Vi skal fanden gale med at have møget væk. Og her ser vi gulvskrubbe Marie. Der er godt, der er jeg sgu spændt på. Hvad finder du? Og hernede i den anden ende, der ser man, at er isterningerne blevet bløde, så man kan få dem ud? Bløde? Eller hvad hedder de? Er de tøde? De ligger ude i vasken. Nå, mig har fået det ud. Ja. Så bare tør det, og så kan du godt lukke den. Tør det med viskestykket, Dorte, fordi det tørrer. Det er... undskyld. Det kan jeg ikke spore. Jeg er ved at filme af Nå, det personale. ikke. Det er for, at vi har et evigt minde om kvejene. Ja, vi er ved at få det. Man føler sig som ham, der er Dead Man Walking, sidste måltid. Dead Man Walking. Ja, det er det sidste måltid. Ja, det er det fandme. Her i fabrikken. Og hvor har vi meget, vi skal af med? Ja, remmelade. Og det er matten, ja, han er jo et amerikansk. Vi slutter rigtig af med en stærk brugbrug. Ja, og derude der har vi en eller anden amerikansk krampe med en amerikansk hund. Syr buff på en anden måde. Ja, her har vi returneret. Jeg vil gerne filmes hjem. Ja, nu skal jeg trykke på knappen om et øjeblik. Vi sidder her, det flyder med campere. Alene det her firma har 200 i den her afdeling. Nej, det er altså 400, de har her. Nå ja, 400. Til lufthavnen, jeg vil gøre. På Hotel Lufthavn. Og booker ind i en 5-6 timer. Ja. Hvad er ude? Ja, så er det om klokken 2. Vi kan køre om 5,5 timer. Nej. Og det er så vores Luggage. Bagage. og det er vores chauffør. Vores driver. Og det der, det er San Francisco. Det er da ikke San Francisco, det er Det er Oakland. Oakland. Ja, men det er stadigvæk San Francisco, meget kommer tæt. lidt ind om lidt. Oakland, my dear. Oh shit, den står på det der. Meget lort også. Du har taget billeder af min hat, det kan jeg se. Ja, må jeg lige se den her. Du har godt nok stater på det, hva'? Ja, jeg har jo kun modater. Du har det på bilen, så. De der grimme områder af Los Angeles. Ligesom East LA. Jamen, det er samlet herovre, ja. East LA bevæger man sig heller ikke rundt i. Ja, det er jo det, der er det gode ved det, ikke? Jeg vil ikke hjem. Sofa og lop. Så jeg kan få en sofa til at make lop. 499. Ja. Jeg ved godt, hvad det er, ikke?
på vej til Reno. Så skal han være klar. West Grand. Ja, jeg lavede en pakke til, når jeg kommer hjem til Sødkvinder. Men der sætter sted. Ja. Et pakkehus. Der har vi så Baby Ridge. Ej, se over på den anden side, det ser kraftigt, men det er godt. Ja. Hvad er det for nogle kraner? Er det sådan til at container, eller hvad? Container, ja, alt det der ordentlige containerhavn, det jeg kan se her. Det er bare stort, mand. Når den går under... Kan det, der ikke kan komme ind derhjemme? Ja, den kan sgu ikke sejle ned igennem Øresund. Nej. Den kan ikke sejle ind derhjemme. Den går under farvandet, når de er tomme. Nej, er det rigtigt? Ja, så går de på bunden alle steder. Hold kæft, mand. Det er kun vise skibe også, der sejler igennem. Det er så stort, som man tror, det er. Why do you call that treasure island? Have they ever found a treasure down there? That's an island. Yeah. Why the name? Yeah, this is San Francisco. San Francisco. Også hvor lille Alcatraz er det jo. Nå. Ja, den flyver ikke meget derude af Alcatraz, hva'? Det er nu ellers meget pænt, det der skyline, var. Jeg synes altså, at Los Angeles sky. Nu er dernede i været rundt i går, der var. Ja. Det er sgu også. Er det Barfen, der ligger dernede?